den her video er jeg fanget i en snemandfængsel, og vil prøve at komme ud. Kan jeg komme ud, eller vil jeg fange for evigt? Tuanamo! Nej! Ej, guys, vi er fanget i et eller andet bedrock fængselagtigt. Jeg aner ikke, hvordan vi kommer ud herfra. Vi prøver at kigge omkring, om der er et eller andet, der kan hjælpe os. A crafting table, der er en cauldron, der er en brewing stand. Jeg kan godt tage, hvad der er i brewing stand. Der er en enderpearl! Ej, hvor fedt! Sådan der. Jeg kan lige så godt tage den der crafting table nu, når jeg har en enderpearl. Det var mig, det fedt jo. Sådan der. En kiste. Der er sten. Og netherwort. Ja. Jeg tager de her skilte her. Okay, jeg tror, jeg bruger min crafting table til at komme herop. Måske. Ja. For der er en cauldron, og jeg kunne forestille mig måske, at vi skal bruge den på et tidspunkt. Okay, nu er vi i det her rum her. Der er en ovn. Med 3 iron. Vent, jeg har 3 skilte. Kan jeg vide, om det er nok til at smelte jern? Og hvad er der ellers? Der er et hul med... Der er et hul med et crafting table. Cool. Jeg tror lige præcis, det er nok. Jeg tror lige præcis, det er nok til at få 3 stykker jern. Ej, hvor perfekt. Og det vanvittige med jern, det er, at vi kan jo nu lave en bucket. Sådan der. Og jeg kunne forestille mig, uden at vide det, at der er... Ja. Okay, det her det er game changing. Kan jeg få den her? Jeg kan også få det der broom stand der. Okay, men nu har jeg en water bucket. Det betyder, at jeg kan få den der kiste også. Altså, jeg kan lige så godt få alle de blocks. Kom så. Jeg vil ikke drukne. Nej, kom nu. Sådan. Nej. Please. Sådan der. Alright. Sådan der. Okay. Ej, hvor fedt. Så jeg bruger vand til at komme herop. Og så kan jeg jo egentlig bare bruge vand til at komme herind. Fordi så kan jeg lige skal få en ekstra blok, nu når vi er her. Wow! Ej, what? En kiste og 2 planks? Ej, hvor nice. Den tager jeg bare med mig. Okay, jeg føler bare, at jeg har uendelige af blocks. Der er ikke noget her. Nej. Okay, jeg har mega mange blocks indtil videre. Og jeg behøver ikke rigtig at bruge dem, for jeg kan bare bruge mit vand. Og sådan der. Okay, så er vi inde i et nyt rum. Okay, der er en blomst til at starte med. Der er en crafting table, som jeg lige så godt lige kan tage. Jeg kan lige så godt tage så mange blocks, jeg kan. Står det her, put water in here. Okay, men jeg starter med at tage de her svampe her. Og tage det der bowl der. Og jeg skal jo gøre, hvad skiltene siger, så desværre, jeg bliver nødt til at... Jeg må ikke ødelægge de her slabs her, det står der i reglerne. Hvad for en blok vil jeg bruge? Jeg tror, jeg vil bruge en kiste. For at komme over. Nej. Et spyglass. Kan jeg vide? Okay, jeg tror, den der, det er en powdered snow. Den der hjørne, fordi den ser helt anderledes ud i forhold til de andre sne. Så, Tuanamo! Nej! Teknisk set, så har jeg escaped. Men jeg tror bare, at jeg spawner mig tilbage dertil. Okay, så er vi tilbage igen. Nu har jeg ikke mit spyglass, men jeg tror, at vi kan hoppe herned. Okay, nogen vil sige, at jeg har fejlet. Og fair, hvis man synes det, men det synes jeg ikke selv. Okay, come on. Okay, jeg bliver altså bare ved indtil, at jeg overlever det der hop der. Det kan ikke passe.
Okay, what? Nej, jeg fryser. Giv mig den spand der, giv mig den spand. Giv mig spanden. Så kan jeg tage det der powder snow der. Okay, tak Skelt. Tak for info. Okay, men vi skal have 8 af de her Nautilus shells. Så ja, lad os bare gå igennem den her labyrint. Jeg kan virkelig ikke lide labyrinter. De er så svære tit. Altså prøv at se der, what? Jeg hader jo de her blinde gyder her. Nice, Nautilus shell, sådan. Yay! Okay, vi skal have 8. Og vi har 3. Vi har 4. Læder. 5. Okay, godt. 6. Okay, nice. Vi mangler bare 2 mere. Okay, 7. Okay, vi mangler 1. Vi mangler 1 Nautilus shell, og så har vi nok til at komme videre. Det her, det ødelægger lidt min hjerne, det her. Jeg synes, jeg så her. At der var et hul her. Kan jeg vide? Sådan. Nice. Okay, vi har 8. Fedt. Det var mig, det er færdigt jo. Men så går vi bare videre ned. 2 stykker læder. Jeg ved, hvad jeg kan bruge det til. Jeg har også masser af ting til at lave suppe og sådan noget. 3 stykker læder. 4 stykker, måske støvler? Læderstøvler? Nå, riddle me this. I am your favorite meal, but you can't eat me. What am I? Okay, det er min favoritmeal, men jeg kan ikke spise det. Måske bone meal? Okay, jeg hørte klik. Ja! Heart of the Sea. Kan man lave et eller andet med Heart of the Sea og Nautilus shell? Ja, en conduit, selvfølgelig. Og jeg kan egentlig lave en netherwart block. Jamen, så bygger jeg bare mig op. Put powder snow in here. Vi nåede ikke engang at bruge det. Så tager jeg bare det skilt. Watch out. Er jeg klar? Geronimo! Nice. Lava? Hvad kan jeg lave? Jeg har jo egentlig masser af blocks til at bare sådan at bygge over det. Jeg kan lige tage en lava-spand nu, når jeg... Altså bare fordi jeg kan. Okay, jeg tror bare, jeg bygger mig over. Parkour. Og parkour! Sådan der. Så hernede, I guess. Det tog meget. Jeg tog meget damage der. Funky gulv, må jeg sige. Endnu en honeycomb. Jeg ved, hvad jeg skal bruge dem til. En honeycomb der. Kan jeg bruge honeycombs til noget? Jeg føler, at jeg skal have 4 honeycombs. Men jeg kan kun finde 3. Ja, jeg går videre. Så håber jeg ikke, jeg kommer til at fortryde det. Chest. Og crafting table. Take off boots. Jeg har ikke engang nogen boots på. Men powder snow er mod G. Okay, jeg prøver bare. Okay. Vent, jeg kan faktisk snyde. Sådan der. Okay, jeg tror det var meningen, at jeg skulle gøre det med powder snow. Men vi gjorde det. Vi overlevede. Vi kom ud af det her fængsel. Vi escaped den her snevand her. Ej, hvor godt. Sådan der. I må have en fantastisk god dag. Vi ses. Hej.